til at ryge noget af alt det fisk, vi har fanget. Og til at ryge noget ost, vi laver også, og så videre. Og det er lavet nogle multiplader, og så skal der et gaspus ind under en masse god rygesmuld. Og så sætter vi nogle hylder derind. Lasse, der lige nu er i gang med at slibe kalkbelægninger ind, fordi vi finder, at æstetikken er enormt vigtig, når man laver et projekt som det her. Ligesom det er i hele bund til mund i det hele taget. Skal jeg sige mere? Du kan måske også lige sige, at vi er ved at bygge en røgovn i det der lokum. Sagde jeg ikke det? Jeg tror bare, du sagde noget med æstetik og sådan noget. Det bliver lidt okay. Teoretisk. Det skal blive til, det er en røgovn. Man putter en fisk ned i kummen, lukker låget, tænder bålet, tænder blæseren. Kort tid efter så åbner man låget, og så har man røget fisk. Når de kommer hjem, altså de er ligesom, når der ligger dårlige maver på hospitalet, så kan de bare sagsøge os. Det har vi på film. Slet filmen. Det er bare slet. Bare slet, den siger, den er røget ned. Slet.